Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til endnu en video her på kanalen, og igen er det Foot. Og ja, vi skal egentlig bare ja, lave en pakkeåbning her på i VU 23. Og ja, vi har 3 packs der kan handles, 3 der ikke kan, eller 2 der ikke kan, 5 packs i alt. Jeg har solgt Barati i 84, så nu har vi 66.000. Og vi starter bare, ja, vi kan lige så godt bare starte med dem, der ikke kan handles. 12 blandet guldkort. Spiller ikke engang score 3 sjæl. Så vil jeg bare gerne have noget godt, fordi den kan ikke handles. Noget, der koster ikke noget som helst, men alligevel kan noget til holdstilling. Hvorfor pakker jeg så mange gange, Wilson? Det er helt vildt. Han kunne selvfølgelig ikke handles. Hvorfor nær? Umuligt, han kun er. I den waiting. Ja. Nå. 24 blandet guldkort, spiller engangskort, super sjældne. Hvis du bare alt sammen sjældne engangskort. Det skal det bare ikke være. Det er det heller ikke Brasilien. CB. Så får vi Gabriel Paulista. Paulista. Nej. Hun kunne handles. De her, de kan røge ned. Jeg gider engang sælge dem, så rolige priser, de har. Altså, nej. Gabriel Paulista. Bøller vi. Bang. Ja, dem her. Kvik, så vil sælge vi, og den anden beholder vi. Hvis, det er også lige meget, hvis jeg kvik sælger, fordi så går han eller ikke. Det var bare, hvis nu var det min SPC. Den kan ikke handles. 2 sjældne guldspillere. Det var en nem beskrivelse. Jeg skulle til at sige, det der, det er jo ikke et land. Er det Cameroon eller sådan noget? Jeg er ikke så god til afrikansk land. Eller er det et umuligt, det er Senegal? Ja, det er Cameroon. Ja, det er synd for, om han er så god. Det er synd for ham, at han er så god, og at det er synd, at han er så god, men han kommer fra Cameroon, så alle de kan finde noget godt. Det er lidt det samme som Godskilde og Oshiman. Han har nogle gode spillere, som ikke har en god nationalitet. Det kan jeg lige tænke over, men nu skal vi have to sidste. 24, at det er den samme, som vi havde lige før, hvor vi pakkede om der Paulista, tror jeg nok, det var. 'Tyskland. Angriber. Der var jo Timo Werner. Ja, godt nok meget med Leipzig. Det er helt vildt. Og den kunne handles. Det er sådan, han kan ikke bruge sin SPC. Og når han der. Den ene, du er blevet den engang god. Jamen, de her ting, de er altså også fede. Så vil jeg hellere gøre det, bruge meget masser af tid på det. Så de her ting, de er også fede. Nu går jeg ellers. Sjovt, man kan sætte den her til salg. Men jeg vil tage det af ham her. 500 coins. Lige smasken. Og den sidste, den kan også handles. Det er en promopack. 12 spiller, 4 guld, 4 sølv, 4 bronze, 6 sjældne, så det burde være. 2 af hver, der er sjældne. Argentina, Messi, så bliver det tallerfigur. Nej, du kan ikke sagtens grine på dit billede. Der er ikke noget at grine over for mig, fordi du er ikke engang god.
Hvorfor dukker ham her bumsen ikke bare frem? Spiller i den fjerde bestikningsskræk. What the? Den går anderledes. Han er så dårlig. Jeg tror ikke engang, der er nogen, der vil købe ham. Og tænk på den pris der. Der var ingen, der vil købe sådan en dårlig spiller for den pris. Der var ingen, der vil. Så vi går med den her. 12.000. Det gør vi. Ja, og så er jeg på... Er det rigtig mange coins? Vi gik fra 69 til 81. Sjovt. Øj, vi er rige nu. Jamen det var egentlig alt for den video, så tak fordi du så en video. Husk at like og subscribe. Det gør mig glad, og det er nemt, det er lækkert. Skal du se flere af mine videoer, så bare gå ind på min kanal, Gaming. Og vi ses i næste dejlige lækker gaming video. Husk at I kan skrive en joke i kommentarfeltet. Hej hej.